Okay, det er lidt... Det her, det ser man ikke hos nogen i jyske hold, tror jeg. Det her, det er simpelthen højkulturelt, det her sted. Det er så fedt. Det er virkelig opladning til kampen, det her. Så Pau, så er dig igen. Jeg synes bare, vi skal have en time med... Jeg skal have en time, en hvad? En time med klaverspil, og så kan man lige sidde og finde sig selv. Det er også meget afslappende, det der. Masser af hvilke træ. Masser af tangenter, der lyder afslappende sammen. Jeg synes, det var en lidt antiklimatisk afslutning. Pavo, gå lige over og overtage sig. Og nu tager Sune lige en film, så godt. Pavo, gå nu lige op. Det bliver et YouTube-hit, det her. Pavo, kom nu. Det bliver et YouTube-hit, det her. Det bliver et YouTube-hit. Det gør det. Du kan jo også. Det er da husk. Det har du da sagt mange gange. Du har været på Stockholm Konservatorium. Kom så, Pavo. Kom nu. Sune, han klipper det sammen til... Nej, eller Mads. Nu skal du høre. Det var godt. Danmarks hårdeste slagskud. Danmarks ømmeste fingre.